Lavet sådan, at Jason kan køre i den. Den er lavet om til, at Jason kan køre i den. Måske omkring 3 timer på en maraton. Altså dem, der også forventer måske at være med i rigtig lang tid i dag, eller gerne vil løbe med helt op i fronten. Efter det kommer de orange flag, og det er dem, der løber mellem 3 og 4 timer på en maraton. Så hold jer lidt over til højre, eller vær opmærksom og start roligt ud, så I kommer godt rundt om betonsøjlerne, inden I ellers løber til venstre og ud på ruten. Okay, sådan en ting, der vil. Red Bull! Red Bull! Det er vand! Det er vand! Der er vand længere frem også! Og der er vand her også! Tak! Skal jeg lige have med. Nå, jeg må i gang igen. Ej, jeg løber ud for 34 i alt, hvis jeg kan skrive 5-12 jo. Kommer den? Den kommer lige om lidt. Så er det sidste. Åh, fuck! Ja! Kom nu! Hej! Der er bare ind. Kom on.
Og det skal forsøg, der har været før i dag. Sådan Mathias, dejligt løbet. Ude, Carsten, Kim. Godt kæmpet. Hvor er det dejligt, I gider være med herfra. Der står der Patrick, Kim. Hvor er det dejligt, drenge. Godt løbet. Anders Korten, Nina, Anders Ole. Måske lidt over evne i forhold til, hvordan det specialiteten stadigvæk med i racen måske får lidt fra. Selvom de har løbet rigtig, rigtig langt, så der var dem, som har måske haft en lidt bedre gameplan og vidst, hvor langt de kunne komme ud i. Det er dem, der begynder at vende ind nu. Det er dem, vi kan se med den mest stabile pace. Lige præcis, og vi kan se klokken 13.30. En halv time efter løberne starter han her i eftermiddags. Løberne starter klokken 13. Jason startede Kachakar klokken 13.30. En af vores fantastiske racerkører, som jo altså selv har en rygmarv og løber fra AGF Atletik. Der har vi ham frisk knæk. Han løber smile de sidste 10 km. Og det kan man gerne sige, det er jo måske smertens smile. Der bare stå på, så har den ingen strøm. Så har vi det interview. Er du klar? Jeg er klar, vi kører bare. Vi kører. Godt. Tillykke med det. Tak. Hvordan er det at have vundet? Jamen, det er sgu fedt. Det er dejligt. Altså, man ved jo ikke, hvornår man har vundet, altså før bilen kommer. Altså, føler sig aldrig rigtig helt sikker af sig, selvom jeg fik nogle meldinger om, at de var mange kilometer bagud, dem der kom bagefter. Men man føler sig aldrig sådan helt sikker, før man er den sidste, der bliver indhentet. Du lyder ikke engang forpustet. Nej, men jeg var egentlig ikke. Altså, det er jo sådan med de her meget lange distancer. Det er jo ikke sådan konditionen, der sætter grænsen. Det er mere sådan muskulaturen i benene, altså alle de der stød, man får op igennem kroppen, og der sætter sit præg på benene og led og muskler. Ikke? Så det var egentlig den der træthed i benene, der satte begrænsningen, og ikke så meget konditionen. Altså jeg følte, jeg kunne snakke hele vejen. Altså jeg havde bare ikke nogen at snakke med, men så. Hvordan var det derude? Men det var varmt. Okay, altså det var de steder, hvor der ikke var noget vind, der var det helt ulidende nærmest. Altså. Men altså det gik. Altså hvis man bare lige sørger for at drikke ordentligt der ved hver væskedepot, så var det ikke så slemt. Altså, men jeg kan da godt mærke, at jeg er rimelig tørstig nu her. Ja, vi finder noget vand til dig. Ja, tak. Hvorfor er du med i et løb som det her? Ja, men det var en eller anden skør idé, jeg lige fik. Altså jeg læste bare om det og synes det lød spændende. Altså jeg er tidligere dansk mester på kortere distancer, sådan 1500 meter også, sidenhen maraton, og så synes jeg, det kunne være sjovt med sådan at prøve noget endnu længere. Og så var det her, og så går startgebyret til godt formål og så videre. Altså, så jeg synes, det lød ret tiltagende. Men altså, jeg begyndte at få sådan lidt second thoughts efterhånden, så vi nærmede os, fordi jeg ikke rigtig har haft så mange løbeture på over 20 km, så jeg kan godt se, at hvis jeg skulle holde sådan 4 minutter per kilometer, så ville jeg nå op i nærheden af 50 km. Det er immer væk en mundfuld. Ja, hvor meget blev det til? Ej, det blev sådan lige knap. Jeg fik 56,8 på mit ur, så deromkring. Super flot. Hvad hedder du, skal jeg have på plads? Mikkel Kleis. Mikkel Kleis. Ja. Super godt.